Ja, godmorgen kære venner. Ja, nu er klokken efterhånden blevet 20 minutter over 11, så jeg kan forestille mig, at posten er kommet, og det er jo altid spændende at se, hvad posten har med. Selvom det for det meste er sådan nogle opfordringer til at blive medlem af en eller anden borgerforening, når man overhovedet ikke bor i den landsby, som man bliver opfordret til at være borgerforeningsmedlem, ikke? Men der kan jo være nogle overraskelser en gang imellem. Og det håber vi selvfølgelig også, der er i dag, hvor foråret jo er ved at komme i gang, selvom det er en lille smule køligt og blæsende, så jeg kommer et frisk mod ud til min postkasse. Hvad fanden er det for noget? Det ser ikke godt ud, sådan en kuffert, en taske, forladt taske i vores dage. Fy for sat. Skulle man kalde det for rullemarie? Jeg tager sgu chancen. Det ser sgu da meget normalt ud, selvom det er usædvanligt, at posten kommer sådan noget. Hvad står her? Borneo til Danmark. Fragile. Nå, forsigtig. Ja, det kan da godt være, at der er et eller andet mærkeligt, man skal passe lidt på. Nå, nu tager jeg lige postkassen her. Ja, det er jo ikke noget særligt. Ugebladet og Parkinson-foreningen. Nej, lad mig ellers se på det der, hvad det er for noget. Nå. Ja, jeg våger. Hold da op, den er sgu tung. Hold da kæft. Den tager vi vist indenfor. Skal helst ikke smadre nogen af naboernes huse. Så vi går med den ind. Stille og roligt. Og håber på, at det ikke er noget farligt. Så det kan det jo godt være herude på landet. Falde træner ned i hovedet på en, eller stormene vælter trillebøger, og der er ved at være oversvømmelse, så nej, det må hellere komme indenfor. Så nu er vi nogenlunde i sikkerhed, så den her stiller jeg stille og roligt på bordet, og kigger meget, meget spændt på, hvad der skulle være i. Ja, den sætter vi her. Ja. Ja, nu er vi kommet til et alvorligt her. Vi prøver at åbne. Det er noget med en kode her. Bare den ikke springer i luften. Yes, den passer sgu. Godt. Så rolig. Vi kigger. Hvor er der? Hvad er det? Hvad kan det være? Det er fuld af sygdomme og frygtelige bakterier, og jeg ved ikke hvad, jeg må hellere flytte mig lidt, når vi kigger på det alligevel. Jeg er jo nysgerrig. Nu kommer vi så til, hvad det er for noget. Jamen dog. Hold da helt kæft. Men ikke det er dyr. Og det er sgu levende. Nej, hold da op. Det er levende. Og hvad? Jamen, det er da en orangutang. En orangutang fra Borneo, eller hvad fanden det nu er. Og den bevæger sig lidt. Hold da op. Eller også sige, står der ikke et eller andet her. Tryk her. Ja, jeg trykker, så kommer der nok noget liv i den. Den ser i hvert fald ret levende ud.
han sgu også. Hello, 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 hello. Thank you for delivering me. Thank you. Er du en levende orangutang? Yes, I am. But I'm a little orangutan. I'm not a big one. The big one. They talk like this, you know. They're very big and very, very big. But tell me, did you come from Borneo? And you're a real orangutan? Yes, I am a real orangutan, but I have to tell you a secret. A secret? Yes, I'm not really an orangutan because the orangutan, they're all dead. But you look alive. Yeah, but I'm not a real orangutan, you know. It's just, I'm a fake. A fake? Yes, I must admit that, you know, we're very poor in Borneo, and we found out several years ago that it would be a good living to survive. To survive? Yes, we found out that the rest of the orangutan, they had a very bad condition of life. Yes, we know. We tried to protect them. Yeah, well, we too, but we had to protect ourselves too. So we killed them all. We killed most of them, and then we took the skin off them and we put ourselves into orangutans, and then we went out in the jungle and acted like orangutans, and people they just came and gave us a lot of money. I don't know money, but food and wealth and interest, and we were happy, and didn't have to go to work. To work? It was hard work to be an orangutan. Yeah, but it was not so hard as to be a real and bad people in Borneo were very poor, so we found out that it was a good business for us. So we survived in the jungle, disguised as orangutans. Yeah, but I mean, do you think it's a good idea? I think it's a little cruel. No, it's not cruel. The cruelty is that there's so many poor people and they don't know what to do to live. So some few orangutans, we can live without them. Yeah, yeah, yeah. And happy 1st of April.